40 lørdans. Det er med Helmer Olesens orkester og Bent Fabricius Bjerres kvartet og Winnie Hedegaard som solist. 2030 Allo Allo, engelsk komedieserie om livet på en lille fransk café under den anden verdenskrig. 21.05 Festival fra Kina og 21.25 Et mors analyse med blandt andre James Stewart. Og vi slutter, som det ser, omkring midnat i morgen. Og nu skal vi have optagelsen fra radioen med nyhederne, som de lød kl. 23. Radioavisen. Pakistans udenrigsminister Yaqub Khan har overraskende trukket sin kandidatur tilbage i afstemningen om at blive generalsekretær for FN-organisationen UNESCO. Khan trak sig lige før UNESCOs styrelse skulle stemme om sagen for tredje gang. Styrelsen er dybt splittet og under stærkt pres for ikke at genvælge afrikaneren Mbao, som blandt andet beskyldes for misrøgt af UNESCO. Den pakistanske kandidat havde svært ved at vinde opbakning i den 50 medlemmer store UNESCO-styrelse på grund af sin militære fortid. Det er således fortsat uvist, hvem der skal være generalsekretær for FN-organisationen. Hvis Mbao genvælges, ventes det, at flere vestlige lande trækker sig ud af UNESCO, som England og USA allerede har gjort det. En kraftig bilbombe eksploderede i går i Afghanistans hovedstad Kabul. 27 blev dræbt og 35 såret. Det sovjetiske telegrambureau TASS skriver, at bomben var anbragt af muslimske oprørere. Den eksploderede i et område med mange regeringskontorer og diplomatboliger. Terroraktionen i den afghanske hovedstad er en af de blodigste siden den sovjetiske invasion af Afghanistan i 1979. Politiet i Vejle har sigtet formanden for tulipslagteriernes bestyrelse, gårdejer Vagn Skovsen, for ulovligt at have afskediget 496 slagteriarbejdere i Odder og Hammel. De blev fyret, uden at der forinden var forhandlet med dem. Statsadvokaten i Sønderborg skal nu afgøre, om der skal rejses tiltale mod Vagn Skovsen. Selv siger han, at han er overrasket over sigtelsen, og han fastholder, at det var en rigtig beslutning, tulipbestyrelsen traf. Det radikale Venstre er ikke begejstret for privathospitaler, men vil alligevel ikke støtte et socialdemokratisk beslutningsforslag om at forbyde privathospitalerne. Hensigten med forslaget er blandt andet at standse de to projekter i Ebeltoft og Borup. Forslagsstilleren Torben Lund mener, at det er urimeligt, at folk med mange penge skal kunne købe sig til hurtigere behandling end alle andre. De radikale sundhedspolitiske ordfører Dagmar Mørk Jensen mener, at det vil være svært at skelne mellem private klinikker og private hospitaler. Partiet vil godt være med til at forbyde, at der gives offentlig støtte til privathospitalerne, men vil ikke stemme for det mere vidtgående socialdemokratiske forslag, som dermed ikke får flertal. De strejkende chauffører og truckførere hos Carlsberg og Tuborg har besluttet at genoptage arbejdet fra søndag nat. I Københavnsområdet begynder de dog først at køre øl ud på tirsdag. Mandag tager de ud og henter tomme flasker og kasser. Og så er der sport. Det danske fodboldlandsholds træner Sepp Piontek har nu sin 16-mandstrup klar til den vigtige EM-kvalifikationskamp mod Wales på onsdag aften i Københavns Idrætspark. Piontek var tvunget til at se bort fra en skade Søren Busk, og endelig valgte landstræneren angriberen Flemming Poulsen fra FC Køln på bekostning af Claus Berggren fra Torino. Berggren har ellers været fastmand i landsholdstruppen siden 1979. Den danske mester i badminton for amatører, Pernille Nedergaard fra Gentofte, har fået UNESCO's Fairplay-pris for sin sportslige indstilling sidste år, da hun vandt mesterskabet. Hun nægtede at lade sig hylde og modtage præmiet for mesterskabet, fordi hendes finalemodstander, Christina Bostofte, i en oplagt vinderposition, faldt så uheldigt, at hun blev skadet og måtte opgive. Og vejrudsigten til lørdag aften. I begyndelsen kan der komme lidt regn i de vestlige egne, men ellers holder det tørt. Temperaturerne ved i nat ligger omkring 10 grader. I morgen er der chance for nogen sol, især i de østlige egne,
og temperaturen når op mellem 12 og 18 grader. Det bliver fortsat blæsende op til hård vind eller stiv kuling fra syd og sydøst. Der er kulingvarsel for alle varslingsområder, undtagen Orkney Shetland og farvandet vest for Hebriderne. Fotografiet, vi ser, er et motiv fra Roskilde Fjord. I radioens program 2 er der pladeforum, hvor Wienersängerknaben synger Mozart. Og i P3 er der telefonquiz, plader på spil, med Bent Ove Feldung og Georg Julin. Og det kan de så lytte til, og de kan også ringe ind på 01 12 36 22, hvis de har lyst til det. Men her fra TV siger vi tak for i dag, og på gensyn.